Mandag den 12. marts havde mere end 1000 mennesker fundet vej til Vestfynshallerne. Her skulle Nørre Åby Boring håndboldklub nemlig tage imod AG København i 6. runde af mændenes pokalturnering. Spillerne blev fulgt på banen af Nørre Åby Borings ungdomshold, som bagefter samledes for at heppe på holdene. Det var noget af en mundfuld at hamle op med københavnerne, som var lynhurtige i deres kontraspil. Stefan Hundstrup sørgede for det første mål. Men derefter lykkedes det for Nørre Åby at udligne til 1-1 af Nørre Åbys bedste spiller Torben Sørensen, som scorede hele 9 mål i kampen. Åby havde også andre gode spillere, blandt andet målmanden Peter Jensen, som her redder bolden. Men så gik det stærkt, med 3 hurtige scoringer fra AG København, som kom på 1-4. Nørre Åby havde ikke helt mistet kampgejsten, og viser her med en flot indspilning til stregen, at de også kan være med. Mange var måske skuffet over, at Mikkel Hansen ikke var med, men Joachim Boldsen beviste her, at han også kan skyde udefra. Dennis Vesterskov fra Nørre Åby finder store huller i københavnerforsvaret og gør det til 15. I angrebet efter viser René Toft Hansen, hvorfor han er en af verdens bedste stregspillere. Ikke kun AG København viste landsholdsklasse. Også Nørre Åby havde nogle formidable afleveringer, som her, hvor Jonas Clemens finder Torben Sørensen, som gør det til 6-10. Midt i første halvleg skifter Nørre Åby målmanden Lars Weiss ind, som lægger ud med 3 superredninger, som får Nørre Åby tilbage i kampen. Med en scoring af Torben Sørensen. Vi springer til sidst i første halvleg, hvor AG København er kommet meget mere foran. Men det lader Nørre Åby ikke slå sig ud af. Her scorer Torben Sørensen til 11-17. Trods AG Københavns hårde pres formår Weiss at have overblik og har endnu en superredning. I de sidste par minutter af første halvleg tryller Nørre Åby igen til pausestillingen 12-17. Fra starten af anden halvleg ligger AG København pres på og åbner med en scoring til 12-18.
Et par minutter senere finder Dennis Vesterskov Torben Sørensen inde på stregen, som scorer til 14-20. Det varer ikke længe, før Jonas Clemens viser, at han også kan være med med sin femte scoring til 15-21. Men glæden varer ikke længe, så scorer AG igen. Tre angreb senere viser Boldsen igen verdensklasse. Se lige her, hvor højt han kommer op, og Peter Jensen har ingen chance i Nørrebro-målet. Og så lige en lille hilsen til kameraet. AG København havde tydelige problemer med at holde Nørrebros stregspillere, men deres kontraspil var en klasse for sig. Og her gør Gudjon Sigurdsson det til 17-29. Og her bliver han sendt afsted igen og gør det til 18-31. Men Jonas Clemens kunne stadig finde huller i AG's forsvar, og gjorde det her til 19-31. Også Kasper Midtgaard kunne finde huller og gøre det her til 20-31. AG København havde ikke brug for huller. Et godt afsat af Stefan Hundstrup, hvor han fanger bolden i luften og scorer sin 8. scoring til 20-32. Kampens sidste scoring blev scoret på straffespark af Jonas Clemens til kampens resultat 24-34. Spørger dig. Synes du, det her det var en alt for let kamp? Er det en for let kamp? Altså, vi vinder rimelig sikkert, vil jeg sige. Men jeg synes, det gav os godt med modstand, og de tog virkelig kampen op, synes jeg. I lavede også nogle seværdige detaljer på jeres hold. Det må man sige. Det er et stort kado til dem. De havde trænet lidt lige hjemme i træningslokalet, og det var bare sjovt, at de kan udføre det. Trods alt også. Ja, en af deres spillere, der lavede 9 mål. Ja, rigtig flot. Det kan være, vi skal begynde at købe ham. Det kan vi overveje jo. De fik jo lidt modstand. Ja, ja. De spiller en rigtig god kamp. Det må man sige. Tillykke med. Tak for det. Følte det her, det var en rigtig svær opgave? Ja, det var lidt overskueligt, da vi skulle til at starte, men jeg synes, det var en oplevelse. Det var noget, man ikke får lov til hver dag. Der blev lavet mange gode detaljer. I havde jo blandt andet en, som lavede 9 mål. Ja, han er så også træneren for vores hold, så... Han er lidt mere erfaren i den spillemæssige del end os andre. Jamen, det med detaljerne, det står han nok for. Ja, vi lavede jo trods alt en god kamp, så vi andre vi kunne være godt tilfreds med at se. Ja. Vi synes også selv inde på banen, at det, vi spillede godt. Jamen tillykke med, det nu er overstået. Og kun med 10 mål. Ja, kun med 10 mål, heldigvis. Thomas Sørensen. Først og fremmest tillykke med en rigtig veloverstået kamp. Mange og tak. Det klarer den åbne jo rigtig godt. Ja, men jeg synes, at de klarte sig rigtig godt inde på banen. Og det er endnu mere glad for, det er den opbakning, der var her, og stemning i hallen. Ja, vi havde trods alt en, der lavede, var det 7 eller var det 9 mål? Ja, Torben Sørensen scorede 9 mål, og Jonas Klins, tror jeg, han scorede 8 mål. Så drengene gjorde det rigtig godt inde på banen. Ja, der blev jo lavet rigtig mange gode detaljer, rigtig seerværdige detaljer i kampen, så publikum havde noget at se på. Ja, det havde de også, og vi kan sige, vores drenge gjorde alt, hvad de kunne, og AG, de spillede også, hvad de også kunne, og det var det, alle folk gerne ville komme og se. Så var der kun en forskel på 10 mål? Ja, altså jeg havde frygtet et større nederlag, da vi nåede hen i midten af anden halvleg, men det blev heldigvis bremset op igen. Men tillykke med en veloverstået kamp. Mange tak.